gang, Ida, nu at jeg ringer til dig, og du så vælger ikke at tage din telefon. Jens siger, du stadig lever, så hvad med, at du ringer til mig og fortæller mig, hvad dit problem er? Ja, det er låst af. Undskyld, hvad? Ella? Ja, det er min datter. Ja. Hvordan er... Jeg er på vej. Hej, far. Ja, hej. Tia ringede. Er der noget galt? Ja. Vi ved jo bare ikke hvad endnu. Nej. Men jeg prøver lige at finde læge. Jeg ville sådan ønske, du havde fortalt mig det. Kunne jeg have taget din telefon? Du kunne være kommet forbi. Hold da kæft, du lød da næsten bekymret der en øjeblik. Nu skal du huske den aftale på hospitalet i over morgen, ikke? Ja, far. Du ligner hende virkelig. Hun ville have været skuffet. Det ved du godt, ikke? Over et billede? Over dig. Hvad skal der ske, Dom Lars? Altså, din mor og jeg havde mange planer. Ting, vi skulle nå. Ting, vi aldrig fik gjort. Jeg kan ikke bare gøre dem alene. Hvad er det for nogle ting? Jamen, vi skrev en hel liste. Hvorfor gør vi ikke bare de her ting? Jeg tror ikke helt, det er en god idé. Okay. Lege turist i København. Mm. Sende postkort til en fremmed. Mm-hmm. Altså, det lyder da ikke, det lyder da ikke så slemt. Nå. Ej, far. Hvad? Gør det et offentligt sted. Det
Jamen, hvad kan jeg sige? Altså, din mor var en heftig kvinde. Ja, men nej. Det er altså, ad, ikke også? Ja. Det, nej. Nå, okay. Det er rigtig hyggeligt, men det, ja. Ja, nu er det her bare akavet. Vi gør de andre. Så lad os gøre det. Jeg tror, du har været der. Det er fint. Vi har med det tid. Ja, tak. Okay. Vi er færdige. Okay. Vi finder på noget andet. Vi mangler stadig nogle ting på den her liste. Vi nåede ellers mange ting i dag. Ja, men jeg har faktisk noget, jeg gerne vil tilføje. Det kan jeg ikke. Seriøst. Hvad du ikke kan? Det kan jeg ikke. Jamen. Det kan jeg bare ikke. Far, hvad er det, du ikke kan? Hvad er det, du ikke kan? Synes du ikke, det er værd på tide? Jeg falder fra hinanden. Altså, jeg kan ikke. Skal du leve dit liv her? Eller hvad? Jamen, jeg er bare ikke klar. Jeg er bare ikke klar. Jeg er ikke klar. Du er ikke klar. Nej. Du er ikke klar. Nej, okay, nej, ved du hvad? Så gør jeg det selv ellers, og så kan du så sidde her og aldrig blive klar. Ella?